Velkommen til derude, der i dag er taget til Draved Skov. Draved Skov er en af de bedst udviklede naturskove. De urørte dele minder om urskov. Vi skal tilbage til stenalderen, hvor vi skal høre om de træarter, der dominerer der. Det var grøn, birk, hasel og kristtorn. Draved Skov er en af de ældre skove mellem Aabenraa og Vesterhavet. Den er skærmet af de omliggende moser. Også dyrelivet er ved at gå efter i Draved Skov. Der er blandt andet grævling og det røde eren. De mange gamle træer giver plads til mange fugle, blandt andet flovspætten. Og sortspætten kan du få øje på, hvis du står på parkeringspladsen og er alvorlig. Skoven og mosen er på EU's liste for vigtig natur, for her yngler traner, hyde og musehornugle, og her findes der hundredvis af insekter. Vest for skoven er der delvis drænet og opdyrket, men det er stadig et vigtigt naturområde og et sø her. Det er en rigtig god idé at tage Draved Skov og nye dyre- og plantelivet i skoven. Om det så er forår, sommer, efterår eller vinter, det er ligegyldigt, bare man får frisk luft i lungerne.